Nu spiller vi et spil, der er Minecraft. Så en sky. Ja, en sådan sky bygning ting. Så handler det om, at jeg skal dræbe dem der, og de skal så prøve at dræbe mig. Og så er det om, at man kan tage de skættekister her for at få nogle bedre ting og sager. En god idé. Det handler jo selvfølgelig også om, at man ikke skal dø. Det er ikke sådan en ret god idé. Holde sig i live og kæmpe alt, hvad man kan. Nu prøver jeg så at bygge mig frem, men man skal passe lidt på. De kan jo skyde efter en. Og det er jo farligt, når de gør det. Nu fik jeg en enderpearl. Det er jo super godt. For nu kan jeg jo bare gøre tricks og lige gå derop. Hop herop. Bum bum. Enderpearl mere noget lava. En bue. Nogle flere enderpearls. Ja, nu vandt jeg så. Det er jo så mega nice. Det kan jeg godt lide. Det er sådan set, hvad den her handler om. Men det er jo også, man kan også spille Prison Break og alt sådan noget inde på den her. Det er rigtig fedt. Linket vil stå nede til at spille på den her. Det vil stå nede i skriften. Og så kan I jo bare stille alle de spørgsmål, I har lyst til. Ja, hej, I må hygge jer.